Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video her. I dag der skal jeg spille noget Fast Food Simulator. Så vi går egentlig bare ind og laver en ny verden her. Vi sætter den til 10 minutter. Og på lidt. Nej. Mhm. Mhm. Far, hvordan man skruer hurtigt? Hvordan man skruer hurtigt? Hurtigt, ja. Hurtigt! Nå ja, det skal lige siges ud, og jeg ved ikke, hvordan man spiller det her. Jeg havde spillet det før. Jeg kan ikke med den her. Vi køber lige 2 af dem der. 1 af dem der. Den der. 4 af dem der. Ja. Jeg har nok set Comkeen spille det her. Og der er nok nogen, der sidder derude og tænker, hvad det hedder? Det hedder Fast Food Simulator. Og det koster omkring 70 kroner lige nu. Lidt over 70 kroner eller sådan noget. Der kommer min gode servicemand. Jeg skulle bare se min anden restaurant, den er jo fucking mega stor, mand. Så tager vi affaldsposerne ind til det her. Jeg skal også komme ind og laste den, tak. Ja, jeg ved godt, hvordan i alverden, men det var de der bøffer, altså, kan I forstå det? Ja, jeg har ikke lige fundet merchandise endnu, men det er planen, at jeg vil have det. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få skaffet det så hurtigt jeg kan. Det var fandme, eller så var den forkerte måde, Hvad vil du? Nu har jeg nok allerede brugt 5 minutter.
den første. Der er god tid. Hey. Jeg skal bare lige sige derude, ikke? Og når jeg har spillet den her dag her, så slet af den her, fordi så vil jeg hellere optage for den anden. Den er meget længere, der er altså noget til sådan noget niveau 7. Så jeg er ikke engang halvvejs igennem niveau 1 lige nu. Nu laver jeg bare lige en lille tutorial, hvordan jeg vil gøre det. Altså på min første dag i spillet. Og skud ud til Comkeen. Eller shoutout til ham i hvert fald. Nej, ikke shoutout. Skud ud til Comkeen, for det har jeg på en måde har fået inspiration fra. Ja. Men altså sådan egentlig bare sådan generelt lave sådan 18 bøffer. Læg på. Og så tage den her palette her, så højre klik, det kan du selvfølgelig ikke lige nu. Så kan du også dreje den og sådan noget til at sådan lægge anderledes. Så kan du tage den der, det er nok en god idé at lige tage burgerbollerne på først. Så det kan vi lige gøre. Jeg kan se her, bum. Bum, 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 bum. Så bliver den her klar til at blive smidt ud. Så kan vi lige tage en ny pakke med burgerboller. Hallo. Hallo, der. Sådan her vil jeg faktisk have sat det hele op, altså så lige. Og så når jeg lige havde fået tømt de her bakker her, så vil jeg lave nogle nye bøffer, altså lægge de andre på. Det gider jeg bare ikke gøre lige nu. Jeg skal sige, der er noget, der ikke passer min beregning her. Hallo, den der. Og så har du så et bakke mere, så kan lægge på og sådan noget på din stegeting. Så der, når kunderne kommer ind,
den her, og de for eksempel vælger en dobbelt hamburger, så der er du ikke lige pludselig skal stå og lave tonsvis af bøffer, bare fordi der er en, der skal have en skide dobbelt hamburger. Og det er ligesom derfor, jeg har valgt at kalde min hurtig mad. På min anden, der har jeg valgt at kalde den mit navn, og så hurtig mad. Ja, og det er jo sådan lidt en tutorial til, hvordan jeg vil gøre det. Så kan vi for eksempel slukke computeren, vi kan tænde den igen, altså, vi kan også tømme affaldsposen. Ja, så kan man lige tage sådan der og så lukke posen, eller den der igen. For så har man nemlig sådan en derovre. Kan vi lige købe de der to der, eller sådan 2 pakker her igen, altså sådan 2 der. Bum. Ja, det er fint. Så kan vi gå herind, vi kan lige sige køb, ja. Og køb den der. Og den røde der. Vi kan den der. Den der. Der er noget gulv her, den kan vi for eksempel købe den der. Maling, det har vi ikke. Døre, der har vi sådan kun den der. Det er en sort. Har vi sorte døre. Se, der har vi den der kan vi kun købe den der. Ja. Det er sådan noget, jeg godt kunne bruge. Så, nu er der kommet 2 pakker mere hjem til mig. Hallo, okay, jeg får lov til at komme ind og få sat det her ind, eller hvad? Det er jo ikke så godt det der, fordi nu har jeg jo skal jeg bestille endnu en herfra. Du må komme lige med, ikke? Fordi, prøv at se her, så har jeg det til at så sådan herinde. Altså sådan her nedenunder, og så mangler vi bare lige den der, og så har jeg faktisk det præcis sådan, som jeg har det. Og så har jeg jo selvfølgelig og noget ketchup, og nogle andre ting. Salaten også, ja, og sodavand. Ketchup, sodavand og salaten. Det næste, det jeg unlocker, det er mayonnaisen. Så det er syltede agurker, isbakker, løg, tomater, papirpose. Og papirpose, det hænger også sammen med frityreolie, pomfrit, beholder lille og frossen pomfritter. Og så når jeg så kommer, og det er jo så også der, jeg unlocker min drive-in. Yes, og så når jeg så kommer længere og længere igennem spillet, så kan jeg jo også komme op til nuggets og frossen nuggets og sådan noget. Og det er jo, altså, og så er jeg jo faktisk klar at spille på den måde, jo. Så, nu slukker vi helt for computeren her. Så kan vi lige vente på den kommer, for så har jeg lavet min tutorial. Hvor lang tid er jeg optaget lige nu? Okay, den skal snart komme så. Jeg skynder lidt, jeg skal runde videoen af snart. Hallo, hold stille. Farvel. Og så er det sådan, at jeg gerne vil have det. Altså sådan, og så laver man så sin burger og sådan noget. Men jeg vil sige tak for at I så med på den her video her. Så der er ikke så meget at sige. Vi ses i næste video. Hej. Husk at like og subscribe.